Hej, Rasmus her fra Reidos ledernetværk. I denne her video der vil jeg kort vise dig, hvordan du kommer bedst i gang med ledernetværkets nye digitale platform. Og som nogle af jer sikkert kender fra jeres skoler, så foregår det på Microsoft Teams. Og det er noget, der både kan bruges på computeren og på telefonen. Helt overordnet så er vores Teams-kanal her opbygget af 9 forskellige kanaler, som I kan se herude ved min mus. Og jeg vil i den her video kort komme ind på 3 af de kanaler, som du særligt skal bruge for at komme bedst i gang. Den første, jeg lige vil vise dig, det er herinde på biblioteket. Formålet med biblioteket det er, at der løbende bliver lagt en masse viden og nogle forskellige rapporter op, så man kan gå herind og læse og tilegne sig noget ny viden, og måske også dele noget med nogle andre, hvis man synes, det er spændende. En anden kanal, som er særlig god at kende til i starten, det er den, der hedder Inspiration og Idéer. Her på kanalen, der kan du få inspiration fra andre medlemmer, og løbende kan få idéer til nogle nye frafaldsindsatser, som vi kan prøve af. Lige nu ligger der blandt andet en video fra vores temalærer, Lea Bergsted fra Roskilde Tekniske Skole. Og hun kommer løbende til at lægge et videoformat op, hvor man blandt andet kan høre interviews med medlemmer, men der kommer også interviews op med eksperter. For eksempel så er der det her interview op lige nu med Mads fra Sosu Herning, som jeg varmt kan anbefale, at du går ind og klikker på, når du kommer ind på gruppen. Den næste kanal, og den sidste, som jeg gerne vil vise dig, det er den, som der hedder personlige introer. Den her kanal, det er simpelthen det allerførste, du skal gå ind på, når du kommer ind på gruppen. Som du kan se her, så har forskellige medlemmer skrevet lidt om dem selv, og hvad de laver ude på deres skoler. Og det allerførste, du skal gøre, når du kommer ind på gruppen, det går herop og se på det, jeg har skrevet. Så skal du svare på de her 3 korte spørgsmål. Det første spørgsmål, det er, hvad er din rolle på din skole? Nummer 2 spørgsmål, det er, hvorfor er du med i Reidos ledernetværk mod mindre frafald? Det tredje, det er, hvad kunne du godt tænke dig med at få sparring i netværket? Når du har gjort det ved at skrive en ny samtale, så kan du læse nogle af de andre sociale introer, du kan også blive inspireret af dem, og du kan måske give dem en lille reaktion eller kommentere på det, du finder spændende i dem. En sidste ting, jeg lige vil sige, det er, at hvis du har nogle spørgsmål, så kan du passende gå ind på kanalen Spørgsmål, hvor vi kan stille spørgsmål til hinanden om stort og småt. En anden ting, du også kan gøre, det er at skrive til os her i Reido på helloreido.org, hvor du også kan spørge om stort og småt. Ja, det var simpelthen alt, hvad jeg havde for i dag. Mange tak for, at du så med, og jeg håber virkelig, at du kan bruge det, så du kan komme godt i gang her på ledernetværkets nye digitale platform. Hej.